Den størrelse, vi har valgt, det er kun i dag det, man kalder et lille brug. Men vi kan alligevel skabe en indtægt til os, selvom vi ikke er store. Det er en speciel produktion, vi har lavet. Det her er Henrik Rasmussen, kommer fra Enemærket ved noget, der hedder Otterup. Og vi producerer slagtekalve, og vi har en gårdbutik. Dem, der kommer og handler i vores gårdbutik, det er lokale her fra området. Men vi har også mange, der kommer langvejs fra. Hvis vi ikke havde haft vores lokalsamfund herude, så havde det blevet rigtig svært at starte en gårdbutik op. For skulle de have kørt rigtig langt efter det, så havde vi nok aldrig kommet i gang. Hvad er det bedste ved dit liv på landet? Kunne det blive bedre? Eller går det den forkerte vej? Familielandbruget arbejder for det gode liv på landet, for os alle sammen. Vil du være med?